Kender du det, når du har en negativ tanke, og du bliver træt af den? Så sker der ofte det, at vi får lyst til at sige til os selv, nu vil jeg stoppe med at tænke på den tanke. Og det kan også være, at vi får at vide af nogen udefra. Kan du bare lade være med at tænke på det? Det kan måske virke i nogle situationer omkring nogle ting, men der er også nogle tanker, hvor det er utrolig svært at bare skubbe dem væk og sige, det vil jeg aldrig tænke på igen. Og det er jo typisk fordi, at tankerne de har noget, de også vil fortælle os, især hvis det drejer sig om os selv og vores liv. Så hvis vi oplever, at vi har nogle svære tanker, og vi forsøger at skubbe dem væk, så vil vi opleve, at de kan komme tilbage igen og igen. Og så kan vi sådan set blive ved med at skubbe dem væk, indtil det ikke er en strategi, der kan bruges længere. For det vi vil opleve, det er, at der kan være en form for, altså så kæmper man ligesom med sine tanker, og så siger, nu kommer tanken, jeg skubber den væk. Så det bliver sådan en indre kamp, der handler om, jeg har ikke tanken, jeg vil ikke have tanken, men sådan vil det sjældent fungere, og til sidst bliver det selve kampen med tanken, som kommer til at fylde frem for tanken i sig selv. Når vi står i det, så kan vi være opmærksom på, om det netop er tanken, der fylder meget, eller om det er selve kampen med tanken. Og grunden til, at vi kæmper med en svær tanke, er typisk fordi den er så svær og er så hård og måske gør ondt i os. Og det har vi måske i hvert fald en opmærksomhed på, kunne være tilfældet, og derfor forsøger vi at skubbe den væk, indtil vi ikke kan længere.